Ved hjælp af en virkelighedstro model vises, hvordan et koldt skunkrum isoleres korrekt indefra. I dette afsnit ser du, hvordan man etablerer et nyt indskudslag mellem loftsbjælkerne. For at bevare træbjælkelagets brandmodstandsevne, skal det fjernede indskudslag genetableres. Dette gøres ved at ilægge mindst 2 lag gips mellem bjælkerne. Indskudslaget virker desuden også lydisolerende. Først lægges almindelige isoleringsbats oven på dampspæren og de trykfaste hårde bats. Det er vigtigt at holde overkant, så isoleringen støder op til gipspladens bund. Der må ikke være hulrum mellem isolering og gipsplade, for så kan der strømme kold luft ind i isoleringslaget. Og det vil give et stort varmetab. Overskydende dampspærer fjernes, så der bliver plads til at fuge. Så lægges endnu et lag gips, og her skal man sørge for at have forskudte samlinger. Det giver større brandsikkerhed og gør også gipslaget stærkere. Samlingerne mellem bjælkeside og gipsplader fuges med en byggefuge. På den måde tætnes mod brandspredning og støj mellem etagerne. Fugen glittes med en fugepind dyppet i sæbevand, og på den måde presses den ud i alle sprækker. Oven på gipslaget afsluttes med et lag almindelig isolering.